Hej og velkommen til den 9. videotutorial i kategorien MySQL på nemprogrammering.dk. Mit navn er Kim Wienberg, og jeg vil i den her video lige bruge et par minutter lige på at vise nogle ting, du kan gøre med din MySQL, for at gøre det lidt mere sikkert. Jeg har allerede lavet nogle ting her. Det er ganske simpelt, så det tager dig et halvt sekund lige at skrive. En forbindelse til databasen. Der er nogle ting, som du lige skal være opmærksom på derovre. På en live side, og det vil så sige en side, som er ude, hvor alle kan bruge den, så det er ikke særlig smart at bruge MySQL error. Det er også lidt sikkerhedsmæssigt, fordi hvis du nu viser folk, at dit brugernavn er forkert, eller at din kode er forkert eller andet, så skriver den netop dit brugernavn til databasen. Det kan jeg lige gøre sådan her. Lige sådan hurtigt vise det. Nu kan vi se, MySQL Connect, access denied for user root 1 at localhost. Det vil sige, den viser både brugernavn og viser min database. Og using password, yes, det fortæller sådan set bare, at jeg har tastet password ind, men det var ikke rigtigt. Men nu ved folk brugernavn og databasen. Det er en sikkerhedsting, så det vil vi slet ikke have. Enten gør sådan her. Fjern alle typer fejl, eller skal du få en service, en fejlbesked i stedet for. Så næste ting, når du har en database, så er det en god idé at fjerne muligheden for at logge på fra andre IP'er end localhost. Det kan du gøre enten i PHP MyAdmin, hvis du har mulighed for at ændre privilegier til det. Eller kan du gøre det igen MySQL selv. Og grunden til, at det er en god idé, er så, at man ikke kan connecte fra andre IP'er end localhost, eller hvad du nu benytter. Det er, hvis folk får adgang til en database på en eller anden måde, så de kan logge på den, uden at du kan se det. For du har ikke nogen mulighed for at track deres kliks og indtastning og sådan nogle ting, fordi de forbinder direkte til den. Ved at udelukke fra andre IP'er, så kan du så for eksempel heller ikke benytte services som BackupDB, som er en online backup database service. Fordi de benytter netop den her remote connection, så der skal du have nogle andre ting til at gøre det. Men altså noget kan man sætte op, sådan så at man kan tillade nogen forbinder, og andre ikke forbinder og sådan noget. Men altså, sørg for at man ikke kan forbinde fra andre IP'er, medmindre det er nødvendigt. Så er altid for at dit brugernavn eller koder ikke bliver vist nogen steder, og sørg for at der faktisk er et kodeord. Og lad være med at vise fejlbeskeder, mindre det er strengt nødvendigt, fordi databaseserveren og brugernavn til den, tabelnavne og sådan nogle ting, det vil man helst undgå at andre ser. Så til en ting her, når man indsætning eller hentning af data fra en database, det gør på den måde, ikke? Det kender vi alle sammen. Vi har GetID. For dem, som ved, hvad det er, jeg prøver på at vise her, så kan man se, at der er noget galt her, fordi der er ikke noget sikkerhed på den her. Så det er ikke ID navn from tabellenavn, where ID er lige med ID. ID er lige med GetID. Hvis jeg nu siger, at GetID er 005. Hvis den skal hen fra tabelnavn, hvor ID er 005. Hvis der er et ID, der hedder 005, så vil det virke. Hvis der ikke er, så vil den ikke finde noget. Problemet her er, at man kan indtaste ting, som man kan ødelægge databasen med. Det er MySQL injections. Og jeg vil ikke vise nogle injections, fordi det der er slet ikke behov for. Du kan vise, hvordan du sikrer det her, og ikke andet. Der er nogle måder at gøre det på. Vi starter med en MySQL real escape string. Det er den løsning, man bruger ofte, og bruges næsten alt. Nu er det her så et ID. ID det er ofte bare et tal. Det er ikke så ofte, man bruger et ID, hvor det ikke er tal. Så derfor, når det er tal, så gør vi på en lidt anden måde. Et ID. Int val
Ja. Intval. Det den gør, det er, hvis du for eksempel skriver test som dit get ID. Nu gør det bare her i stedet for vise det, fordi det er lige så nemt. Skriv test. ID er lige med intval get ID, og get ID det er test. Den så vil vise i stedet for test er 0. Og grunden til at vise 0, det er fordi intval den gør, at det skal være et tal. Så skriver test, så bliver det 0. Skriver jeg for eksempel 1-0. 1-0. Skriver den også 0. Skriver jeg 1-0-0, så skriver den 1-0-0. Skriver jeg så 0-0-5, så skriver den 5. Det skal være tal, og den kan ikke starte med 0. Det vil sige, nu select id navn from tabelnavn, where id er lige med ID. Og nu ved jeg, at man kan ikke sidde og lave alle mulige underlige tegn og alt sådan noget i den, fordi den bliver bare til tal. Så derfor ved jeg, at den er sikker nu. Den kan jo gøres på en anden måde, den der. Som jeg personligt synes er nemmere. Sådan der. Int. Den gør det samme. Så int vand eller bare int foran der. Det er det samme. Det er de ting, du skal være opmærksom på, når du programmerer og så benytter MySQL. Det er, husk MySQL bliver skabt string, og husk at bruge int der, hvor det er nødvendigt, og strip HTML tags, hvis det ikke er noget, man skal have lov til at bruge. Så får du brugernavn kode, og sørg for at ikke vise alle de der fejlbeskeder. Der, i stedet for de fejlbeskeder, så kan du selvfølgelig lave en funktion. Og error for eksempel, ikke? Og så laver en funktion, der hedder error. Sådan der, og error MySQL error. Så laver en funktion, der hedder error. Og så kan du for eksempel gemme det i en fil eller et eller andet, så du kan se dem selv, men andre får ikke beskeden, så kan du så skrive der skete en fejl, ikke? Og så gennem fil, eller hvad du nu har tænkt sig at gøre med dem. Det kan du gøre. Fordi så finder du fejlene, og andre kan ikke se, der er en fejl. Ja, der er så også det, at når du... Hvis du hoster din egen server, så er der de der ting som opsætning og sådan nogle ting, som er meget vigtigt. For eksempel, at du ikke skal kunne se indholdet af mapper. Så hvis der ikke er nogen indexfil, så kan man se indholdet, så det skal man selvfølgelig rette og sådan nogle ting. Det er ikke noget med MySQL at gøre. Men det er bare en generelt sikkerhedsting. Og der er masser af sikkerhed til MySQL og PHP generelt, som der skal sættes op. Og en af de ting, jeg personligt slår fra, det er de der funktioner, man kan load fejl. Så man kan uploade en SQL-fil direkte ved hjælp af en query. Det slår jeg som regel fra. Ikke fordi, at... Jeg benytter det, men jeg gider ikke have det på, fordi at, hvis man nu loader en fil på en anden måde, så kan man vælge alt muligt andet for serveren. Det er bare nemt at stå den fra, hvis man ikke benytter det. Jeg tror du, det var en lille kort video med det her? På de der... Ja, 8 minutter tog det faktisk. Jeg håber, det var lidt, du kunne bruge der, og vi ses i næste video. Kommentarer, spørgsmål eller brug for hjælp med et eller andet, så ind på nemprogrammering.dk, hvor du kan finde den her video, og så er det bare lige at skrive den. Hej.